Undskyld, part 3 lige blev dårlig. Men nu laver jeg lige en ny part 3. Jeg går ikke derind. Som jeg er bange, hvis der er kamera. Og det er meget bange for, at det var tog deroppe. Så jeg tog. Men ja, jeg har sådan... Nu tænker jeg bare, hvor skal jeg gå hen? Hvad skal jeg lave, når jeg kommer derhen? Skal jeg spørge, om nogen skal lege? Om nogen kan lege? Skal jeg spørge, om nogen kan snakke? Jeg spørger, nogen der kan komme på pulsen? Nogen der kan alt. Det er ikke min prime. Nej, det er min egen. Jeg har selv købt den for min egen penge. Jeg har lige 200 eller sådan noget. Et eller andet. Ej, det har jeg ikke. Men vi ses. Jeg har engang penge. Jo, de har kun 25 plus 1, og det havde jeg lige med.